Hallo, prøv at høre. Jeg har lige, altså, jeg er en god, ikke? Jeg har stillet kameraet herovre. Normalt står kameraet her, jeg ved ikke, om man kan se det. Men jeg har stillet kameraet her, fordi jeg tænkte, at vi skal have en bedre fucking vinkel, når Drake, han simpelthen vasker tøj, ikke? Det er fucking lækkert. Jeg synes ikke, det er sgu da meget lækker vinkel, er det ikke det? Jeg synes godt, det er meget lækkert. Man kan se, blæen, og du ved, op på toppen og så det synes jeg er lækkert, ikke? Godt. Vi er her, og vi skal vaske tøj. Faktisk ikke så meget tøj her, der skal vaskes. Hvorfor kan de her sokker ikke komme ind? Nå, men vi vasker lige noget tøj, ikke? Godt. Tøjvask er jo, altså, det er jo livet jo, ikke? Og hvis man ikke har andet grønt til, så kan vi også vaske tøj. Ikke? Jeg ved ikke, hvorfor hun sagde, at jeg godt kunne vaske det tøj her. Men det kunne jeg åbenbart godt. Vi vasker bare en lille tøj, ikke? En lille hyggetøj. Det er ikke så spændende. Men altså, du ved ikke, i livet der er der meget spændende. Fodbold er spændende, I ved, United er spændende. Det er lækkert, når man har nogle ejere af United, som hedder Glazer-familien. Hvor der ligesom ikke er noget lys for enden af tunnelen. Og alt bare er lort for altid. Det er fucking lækkert. Det kan man se drakkesvinet, kan man det? Ægner det ikke. Nå, nu skal vi have vandingsmissen i en lille hyggevask, ikke? Meget lille hyggevask, ikke? Vandingsmissen, og den skal i den venstre misse, ikke? Ja, prøv at arbejde, hvad er din egen fang, prøv at arbejde. Det bliver ikke bedre, før der kommer nogle nye ejer i United. Og hvornår kommer nogle nye ejer i United? Jeg tror, de har været der siden 2005-2006. Der kommer ikke nogen nye, fordi de tjener så mange penge på. Og helt klubben. United har jo en af de største fanbaser i verden. Fordi de har købt klubben på lånte penge, hvor man, ikke? Køb klubben på lånte penge, og så sidder de og genererer så mange penge, og tjener kassen, og det er lort, ikke? Så hvis det går lidt dårligt, nu er det selvfølgelig ærgerligt, men okay, vi tjener stadig kassen, der var, ikke? Ja, det er lort. Jeg glæder mig til at se den her video selv, for jeg skal se, hvor lækkert, jeg skal se, hvordan vinklen er. Du ved, altså, er det fremtidsvinklen? Du ved, det kan godt være, at det er det. Det kan godt være, at det her det er gudvinklen. Hver gang man skal vaske tøj, ikke? Så kan det godt være, at det er den her vinkel, som vi ligesom bruger. Den anden vinkel, som vi havde herovre, den er ikke, var ikke syg god, vel? Men tøjvask-content, det er jo. Det er jo verdens bedste, jo. Ej. Så jeg vil gerne sige til alle, som ser den her video. Jeg vil gerne sige noget, jeg aldrig har sagt før. Og det er, at tillykke til alle. Vi er nu en dag tættere. Ved du hvorfor en dag er en bedre dag end i går? Det er fordi, så er vi en dag tættere på VM. Fuck United, fuck om de kan noget, fuck alt. Danmark vinder VM i år. Det er med dem der fucking godt, man kan mærke det. Shit, det er sindssygt. Okay, jeg synes, at jeg har en oplæggelighed herinde. Ja, jeg har pullet lidt ind i lige nu her, fordi jeg tænkte, der er ikke så meget tøj. Okay, og så outdoor, ja. Og så forvask i kæften, og man skal lige lukke den her. Det kunne sige meget godt, hvis man lige lukker den. Sådan her. Man skal lige kan ikke trække starten. Okay, og så starten, ikke? Jeg glæder mig til at se, hvordan vinklen den er. Om det er verdens bedste vinkel, eller om det ikke er. Okay? Mit navn, det er Tøjfas Gunden, og vi ses lige pludselig igen, ikke? Jeg skal snart lave en stor indkøb i Nissen, men jeg er fucking fed, ikke? Du ved, ikke? Som jeg overvejer, altså, overvejer altid at ramme 10% tips, jo, ikke? Det overvejer altid, jo. Men ja, lad os gå ind og se, hvor lækker den her vinkel var. Hvis den var lækker, du ved, det handler også nogle gange om, hvordan vinklen er, du ved, ikke? Ser jeg mega fed ud for vinklen, ikke? Fordi hvis jeg holder den her op, du ved, ikke? Så er det måske, okay, så ser jeg måske ikke så tyk ud. Hvis jeg holder den hernede, du ved, så skal jeg måske ikke så tyk ud, vel? Men ja, det er, hvad det er, ikke? Godt. Vi ser på grillen, ikke? Tøjvaskguden folder sig ud endnu en gang.